Nakabahan talaga ako kasi I have to take the exam sa A1. So parang A1 Danish language Proc Center. So I'm just thinking na baka makapasa ako o hindi. So parang talagang napaka-exciting. So mamaya after taking the exam, papakita ko sa inyo yung sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa namin doon. Okay? Ito yung nangyari sa part 1 na Danish exam. Delprøve 1. Præsentation. Du skal nu svare på 8 spørgsmål om dig selv. Svar på spørgsmålet efter tonen. Hvad hedder du? Jeg hedder 11. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Filippinerne. Er du gift? Ja, jeg er gift. Hvor bor du? Jeg bor i Smørum. Hvor længe har du boet i Danmark? Jeg har været i Danmark i 1 år nu. Hvornår har du fødselsdag? Min fødselsdag er den 20. juli. Hvad er dit efternavn? Jeg hedder Coral til efternavn. Hvad for nogle sprog taler du? Jeg kan tale Cebuano, Tagalog og engelsk. Delprøve 1 er slut. Abangan niyo ang part 2, okay? Sige.